Goddag og velkommen til Christines fysikprogram. I dag vil jeg fortælle jer om et legeme, der flyder på vand. Et legeme flyder på vand, hvis opdriften er større end tyngdekraften. Ifølge Archimedes lov er legemet densitet mindre end vandet, den befinder sig i, hvis opdriften er større end tyngdekraften. Nu vil jeg vise jer en lille formel, jeg har lavet. Og det er, hvis opdriftet er lig med, eller større end tyngdekraften, ikke kan I ikke se det, så kan legemet flyve. Og det her så betyder, at det er formen for vandets densitet, og formen for legemets densitet. Og det så gør V og G kan gå ud med hinanden, så det er bare, så I kan se, at hvis det er den samme form som en ovenover. Det vil sige, at de er afhængige af hinanden. Og det betyder så, at de er afhængige af hinanden. Tak for i aften.